Jeg kan sige, at dem af jer, der er blevet bedst i racen her i gruppe 2, som ikke blev placeret. Hvis I lige kommer om bag om informationsteltet, så er der også lige lidt hunde med til jer. Det var til de hunde, som ikke blev placeret her i gruppe 2. For resultatet bragt over her til speakerbordet, skal jeg nogle gange bede alle dem, der er blevet bedst i racen i taggruppen, om at gå til forblivelsesringen. På en 4. plads skal vi have Bernersenden katalog nummer 134, der er Bær Forskovs Tule Torbjørn, som er opdrættet af Lone Mosegaard Søndergaard, ejet af Jeanette Hasselgren Jensen, der kommer fra Svenstrup i Jylland. Og på 3. pladsen skal vi have Guldmastiff. Og det er katalog nummer 140, Friisgårdens Den Lille Frøken Friis, om opdrættet af Gitte Friis og ejet af Iben Bremer, der kommer fra Odense. Og på 3. pladsen skal vi have Dommermand, katalog nummer 143. Den hedder Arven. Den er ejet af Martin Østen. Opdrættet af Martin Østen og ejet af Pernille Marie Nielsen, der kommer fra Grænsted. Og det betyder, at vi på 1. pladsen skal have katalog nummer 123. Og den hedder We Craigs Brooklyn Beer Navalona Newfoundland.